Jeg forsker i dræbersneglen, og jeg synes jo, at det her lille slimede dyr er utrolig fascinerende. Jeg er godt med på, at det er en fascination, jeg er ret alene om. Til gengæld, så har de fleste mennesker en mening. Faktisk ofte en rigtig stærk holdning omkring det her dyr. Og det gør også, at man altid kan få sig en god snak omkring sin forskning. Og det er blandt andet igennem de her snakker, jeg har fundet ud af, at dræbersneglen er omspundet af et hav af myter. Myte nummer et. Dræbersneglen er farlig. Ja, jeg bliver rigtig tit spurgt, hvordan er det nu med den dræbersnegl? Hvad er det nu, der er så farligt ved den? Det har sågar inspireret til gyserfilm som den her. Og navnet dræber indikerer jo ligesom også, at den må dræbe et eller andet. Men hvad er det så, den dræber? Og nej, det er ikke mennesker. Navnet dræbersnegl stammer faktisk fra Sverige. Det var en svensk journalist, der var ude og gå en tur, og så ser en hel masse dræbersnegl hver gang man spiser nogle døde artsfæller. Og hvilket er helt almindelig snegleadfærd. Rigtig, rigtig mange snegle har nemlig ådsler på menuen. Det har nok gjort indtryk på ham, og især fordi det tit optræder i så stort et antal. Så da han senere skal skrive om den her historie, så beskriver han den her nye, for dengang var det en ny snegl, som mordersneglen. Og der er jo ikke noget, der sælger så godt som et godt navn. Så danske journalister snuppede det hurtigt, og her bliver det så til dræbersneglen. Men lad os lige slå én ting helt fast. Det eneste, den dræber, det er køkkenhaver og blomsterbede. Så er der myte nummer to, og det er, at dræbersneglen stammer fra den iberiske halvø. For udover dræbersnegl, så hedder den jo faktisk også iberisk skovsnegl. Og det var fordi, at da man begyndte at finde den her snegl rundt om i Europa, så tænkte man, hvor kommer den fra? Og man fandt en beskrivelse af en snegl fra den iberiske halvø, som passede rigtig godt på den her snegl, vi fandt rundt om i Europa. Så derfor tog den selvfølgelig navnet iberisk skovsnegl. Senere DNA-undersøgelser har så vist, at den snegl, vi finder på den iberiske halvø, ikke er den samme art, som vi finder rundt om i resten af Europa. Så fakta er, vi aner ikke, hvor den kommer fra. Den kan stadigvæk godt komme fra den iberiske halvø, men vi ved det ikke. Så er der myte nummer tre. Dræbersneglen er brun. Vi har især i Danmark den holdning, at vi kan skelne de her snegle på deres farve. Alle de der brune snegle, vi har ude i haven, det er dræbersnegl. Vi har tre sneglearter i Danmark, altså tre skovsneglearter, som ligner hinanden til forveksling. Vi har øverst her den iberiske skovsnegl, som jo kom til Danmark i 90'erne. Så har vi den røde skovsnegl, som blev indført til Danmark i starten af 1900-tallet, simpelthen alene på grund af dens flotte farve. Den er jo rigtig fin, og så var der nogle botanikere, der tænkte, at den ville pynte rundt om i haverne, så de indførte den fra Tyskland og placerede den rundt om i haver og parker til pynt. Og så har vi så til sidst den sorte skovsnegl, som er vores hjemmehørende skovsnegl. Nu har jeg jo indikeret, at det der med farven måske ikke er så enkelt. Men tør du give et bud på, hvad den sorte snegl der er for en? Det vil være oplagt at tænke. Det er det faktisk ikke. I virkeligheden er det en rød skovsnegl. Fordi rød skovsnegl kan, udover at være rød, nemlig også være brun og sort. Og den iberiske skovsnegl kan, så udover at være brun, også være rød og sort. Og alle farvevarianter derimellem. Og så bare lige for at gøre forvirringen helt total, så kan den sorte skovsnegl, udover at være sort, faktisk også være hvid. Så når jeg skal bruge de her snegle i min forskning, så er jeg simpelthen nødt til at åbne dem op og kigge på deres kønsorganer. Eller også er jeg nødt til at lave en DNA-test, for at være helt sikker på, hvad det er, jeg har med at gøre. Så her har jeg aflivet tre myter om dræbersneglen. Men hvordan man afliver dræbersneglen, ja, det er så en helt anden historie. Tak.